Glædelig 5. december. I dag skal vi høre om nissen. I Romerriget havde man tradition for at have en lille mandlig træfigur stående i hjemmet, som man mente gav åndelig beskyttelse. Før kristendommens indtog i de nordiske lande, havde man en tro på husguder, som man fodrede med nogle forskellige godter for at holde dem glade. Nissen, som vi kender den i dag, blev først til i starten af 1800-tallet, hvor man begyndte at indsamle de første sagn om den danske nisse. I Norden anså man nissefiguren som værende en del af husholdet ude på gårdene, hvor de typisk opholdt sig på loftet. Den var en hjælper, så længe der bare blev takket med sødgrød hver lørdag eller til højtiderne. Andre mener, at grøden er en forebyggelse for, at nissen ville lave ulykker og ballade, altså være en såkaldt drillenisse. Hvis du har lært noget nyt i dag, som du godt kunne tænke dig, andre skulle vide, så skal du være velkommen til at dele videoen eller tagge dem i kommentarsporet.